Hej og velkommen alle sammen til dette spændende oplæg om den nye affaldssortering. Jeg hedder Tanja, og jeg kommer fra Reno Syd, som jo er affaldsselskabet her i Skanderborg Kommune og i Odder Kommune også. Vi kommer til at være nogle forskellige heroppe fra scenen. Jeg har nogle af mine kollegaer med os, som fortæller lidt om det, vi gerne vil dele med jer i dag. Og så skal jeg også lige sige, at I er her i salen. Det er dejligt. Velkommen til. Vi har også nogen med derhjemmefra, som er med på en skærm. Så derfor har vi et setup her også med nogle kameraer og så videre. Så jeg kommer også til lige at sige hej til dem en gang imellem derinde. Men det er bare så, I har styr på det, at det er det, der sker nu. Og nu er 7:00. Vi har 1,5 time sammen nu. Og så kommer vi til at tage igennem nogle forskellige gode ting og sager. I får også mulighed for at stille spørgsmål, så I forhåbentlig går herfra meget klogere end I er nu, måske. Til jer bag skærmen derude, også velkommen til jer selvfølgelig. Og vi har den funktion, at I kan skrive spørgsmål i chatten undervejs. Der er sådan en chatfunktion. Og der skriver I bare, hvis I sidder og kommer i tanke om nogle spørgsmål, så har jeg 2 gode kollegaer med herovre, som svarer i løbet af, altså løbende. Så de vil forsøge at svare så godt, som de kan. Og så laver vi en fælles spørgsmålsrunde, når vi er færdige med at præsentere oplægget. Så vi tager ikke spørgsmål undervejs her i salen, men det kommer bagefter, hvor I får mulighed for at stille nogle spørgsmål, og vi svarer så godt vi kan, og hvor dem derhjemme også skal lytte med på den del. Så det var bare sådan lige praktiske instruktioner omkring det. Programmet, sådan lige hurtigt, som vi skal igennem, kan I se her. Og I skal høre lidt mere om, hvorfor skal vi overhovedet sortere noget mere affald? Hvordan er det egentlig lige, at det giver mening? Hvad er baggrunden for det? Så kommer vi omkring noget med de forskellige typer affald. Hvordan søren er det nu, man skal sortere? Hvad er meningen med alt det? I får noget praktisk info i forhold til de her affaldsbeholdere, i forhold til sortering, i forhold til nye tømmefrekvenser, hvor finder vi mere information osv. Og så fortæller vi lidt om, hvad der egentlig sker med affaldet, når det har forladt jeres affaldsbeholder derhjemme. Og så kommer vi til spørgsmål, som vi tager som sagt i fællesskab her fra salen, og også for jer, der ser med derhjemme. Og så derefter, som der står her, bliver der mulighed for, at dem, der kigger med derhjemme, I kan hoppe af og sige tak for i aften, eller vi siger tak for i aften herfra til jer. Og så bliver vi lige lidt endnu, fordi så skal I have svarene på den her meget spændende sorteringsquiz, som I allerede har været ved at udfylde. Så det tager vi lige til sidst. Yes. Godt, men så vil jeg egentlig nu give ordet videre til Henrik, som er direktør for Reno Syd. Han kommer og fortæller lidt om baggrunden for alt det her. Hvorfor er det egentlig, vi skal sortere mere? Har det egentlig nogen effekt? Og sådan. Så Henrik. Ja. Tak for det, Tanja, og også hjertelig velkommen fra mig. Jeg hedder som sagt Henrik, og jeg er direktør i Reno Syd, og derfor er det mig, der har ansvaret for at udrulle den her nye lovpligtige affaldsordning her i Skanderborg og også i Odder Kommune. Jeg skal som sagt fortælle jer lidt om, hvorfor er det, at vi skal have den her nye affaldsordning. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige starte her med vores allesammens hjem, jordkloden, og den måde, som vi behandler den på. Vi er i Danmark fantastisk gode. Vi er blandt de mennesker på jorden, der køber og forbruger mest. Vi er faktisk verdensmestre. Men desværre så har det her forbrug jo også en kedelig bagside. Ser man på jorden sådan lidt udefra, som Andreas Mogensen han jo for eksempel har gjort her på det sidste, så kan man tydeligt se, at jorden jo ikke er uendelig stor. Og derfor så kan jorden heller ikke producere uendelige mængder af ressourcer til os. Der er simpelthen grænser for, hvor meget vi kan grave op af jorden, og der er grænser for, hvor mange skove vi kan fælde. Kigger man på jordens befolkning til sammen, så har vi siden 1970 hvert eneste år brugt flere ressourcer, end kloden kan genskabe. Og det betyder, at kloden siden 1970 er blevet fattigere og dårligere til at producere ressourcer. Man kan sige det sådan, at vi har siden 1970 trukket på jordens kassekredit. Hvert år så opgøres det, man kalder Earth Overshoot Day.
Det er den dag, hvor vi har brugt alle de ressourcer, som jorden kan producere i det år. Altså dagen, hvorfra at vi begynder at trække på kassekreditten resten af året. Den dag, den kommer tidligere og tidligere hvert år. Lige nu, der ligger den i august. Men hvis alle levede, ligesom vi gør i Danmark med det forbrug, vi har, så vil dagen faktisk ligge allerede i marts måned. Så vi har altså en særlig opgave i Danmark, en særlig stor opgave med at reducere vores forbrug af ressourcer. I Skanderborg Kommune, der producerer hver enkelt borger, også mig, i gennemsnit 800 kilo affald. Og det ser nogenlunde sådan her ud, når man samler det. Det er de mængder, vi samler ind fra jer i gennemsnit hvert eneste år. Og det er det, som vi er nødt til at tage hånd om. Det kræver en omstilling. Og det vil jeg fortælle lidt om, hvad det er for en omstilling. Se godt på den her model. Det er den model, som i fagsprog til daglig bliver kaldt for lineær økonomi. Det er en fantastisk model, skal jeg skynde mig at sige. Den har skabt alle de fantastiske ting, vi kan i dag, og alle de ting, vi har i vores samfund. Modellen, den er meget simpel. Den bygger på, at vi graver en masse ting op af jorden, bruger dem, og så smider vi dem væk igen, når ikke vi skal bruge dem mere. Nogle kalder også modellen for brug og smid væk samfundet. Og som jeg nævnte for lidt siden, så er det her godt nok en fantastisk model, som har skabt rigtig mange gode ting for os som menneskelighed. Men den har også et problem. Fordi jorden er jo som sagt ikke uendelig stor. Og det vil sige, at den har en naturlig udløbsdato. Så hvis vi vil beholde det samfund, som vi har fået skabt og som vi kender i dag, så bliver vi nødt til at skifte den her model ud. Og nu sidder jeg og tænker sikkert, hvad er det så for en model, vi skal have i stedet for? Og det er den her model. Det er den model, der skal komme i stedet for lineær økonomi. Den hedder sådan lidt i fagsprog, i dagligtale, cirkulær økonomi. I den her model, der graver vi ikke ting op af jorden, og vi smider dem ikke væk igen. Man kan også kalde det for smide det videre samfundet. Det er ikke en umulig opgave at indføre den her model for vores samfund. Og vi er også godt i gang. Men det er en meget stor opgave, fordi alt i vores samfund er indrettet efter lineær økonomi. Men det er her, hvor I og vi i Reno Syd kommer ind i billedet. Vi sidder nemlig med en meget vigtig nøgle til, at det her det skal lykkes. Det er os, der skal sikre, at ressourcerne ikke bliver smidt væk, men bliver smidt videre. Men det kræver lige en indsats. Det her, det er en anden model. Så tager vi lige dem alle sammen på en gang her. Som er rigtig god at kende til, når man snakker affald og man snakker ressourcer. I daglig tale, i hvert fald i affaldsbranchen, der kalder vi den for affaldshierarkiet. Den er bygget op ligesom madpyramiden, som de fleste af jer sikkert kender. Den er bare vendt på hovedet. Det, der ligger i toppen, altså den store del af pyramiden, det er det, vi skal have mest af. Og det, der ligger i bunden, det er det, vi skal væk fra. I toppen, der har vi forebyggelse af affald. Altså helt at undgå, at vi får lavet affald. Det er det, vi gør, når vi for eksempel beholder vores haveaffald hjemme i vores haver, eller lægger det i kvæshegn. Eller når vi kun køber de ting, som vi har absolut brug for, eller ting, som er af god kvalitet, så de holder længere. Så producerer vi mindre affald. Næste trin i affaldspyramiden, det er genbrug. Og det er det, vi gør, når vi giver vores ting videre til andre. For eksempel ved at aflevere det til genbrug på genbrugspladsen, eller sælge det på Den Blå Avis. Eller når vi i stedet for at købe nyt, køber brugt, for eksempel i Værdicentralen her i Skanderborg, eller nogle af de andre mange genbrugsbutikker, der efterhånden er rundt omkring. Næste trin i pyramiden, det er genanvendelse. Det er, når tingene de ikke kan genbruges, men hvor materialerne stadigvæk kan reddes. Det er for eksempel, når mine øldåser bliver til jeres nye cykel. Hvis ikke ting kan holdes adskilt, eller der ikke findes måder at genanvende dem på,
så bliver vi desværre nødt til at destruere dem. Det foregår i næste trin i affaldspyramiden eller affaldshierarkiet, hvor vi kan udnytte energien af alt det, som kan brænde. Det er det, vi gør op på Norges Vej her i Skanderborg, hvor vi har affaldsforbrændingsanlægget, og hvor vi bruger den energi, der er i det brændbare restaffald, til at lave fjernvarme og strøm. Allernederst i affaldshierarkiet, der har vi de mest problematiske ting, og ting, som vi helst skal undgå i vores samfund. Det er nemlig det, som er så problematisk, at vi er nødt til at grave det ned i deponier og gemme det til vores børnebørn og deres efterkommere. Det er for eksempel ting som asbest, fibergips eller haveslanger. Se, det var lidt om, hvorfor vi skal til at sortere mere, og hvorfor det er vigtigt. Det vi skal se lidt mere på i dag, det er det, som lå i midten af pyramiden, altså genanvendelse. Det her, hvor vi ikke længere kan genbruge tingene, men vi kan redde de materialer, der er i tingene stadigvæk, så de igen kan få nyt liv. Og det er her, den nye lovpligtige affaldsordning, den kommer ind i billedet. I den nye affaldsordning, som ser sådan her ud, der handler det om, at så meget som muligt skal holdes adskilt. Og derfor så har Folketinget besluttet, at vi skal holde vores affald adskilt i minimum 10 forskellige typer. Og det gælder alle i Danmark. Nogle ting, de kan da godt blandes sammen, uden at de bliver ødelagt. Og det er også derfor, at de fleste af jer kun har fået 3 skraldespande og 1 rød kasse, og altså ikke har fået 10 skraldespande. Og nej, vi kan ikke få robotter til at gøre sorteringsarbejdet. Nogle ting, de bliver faktisk ødelagt af, at man blander dem sammen. For eksempel glas og plastik og pap og mad. Men når I afleverer jeres affald i de typer, som Folketinget har besluttet, så er der altså masser af robotter, der eftersorterer i hundredvis af undertyper. Så der er allerede masser af robotter, men det hele starter med, at vi ikke ødelægger tingene, inden de når frem til alle robotterne. Og det er derfor, at vi skal holde tingene adskilt, eller sortere dem, som det også hedder. Og hvordan er det så, at vi skal sortere efter den her nye ordning, som Folketinget har besluttet for os alle sammen? Det vil jeg lige gennemgå kort for jer. Den første affaldstype, det er den, som skal afleveres i den røde kasse. Og det er en af de nye ting, som Folketinget har besluttet, at vi alle sammen skal have. Det, der skal i den, det er ikke nyt. Det er alle de miljøfarlige ting, som I måske er vant til at aflevere til medarbejderne på genbrugspladsen. Og jeg skal skynde mig at sige, at det kan man stadigvæk gøre, så det er I også meget velkommen til. Det er for eksempel batterier, kemikalier, pærer. Husk, at pærer og batterier, de skal være i en lukket plastikpose. Kemikalier kan man også komme i mindre mængder. Husk, de må ikke blive blandet sammen. Så tænk på de medarbejdere, der skal åbne kassen igen. Så lad være med at overfylde den, og som sagt, lad være med at blande kemikalier sammen. Kassen, den skal helst ind og stå et sted, så den ikke bliver ødelagt. Så sæt den ind i et skur, eller i en kælder, eller hvor det nu lige passer jer. I er også meget velkommen til at bruge den til at transportere tingene hen på genbrugspladsen, og så tømme den der, hvis I vil have jeres egen beholder med hjem igen. Og ellers så bliver den ombyttet, og måden den bliver ombyttet på, det er simpelthen ved, at man stiller den ud på sin affaldsbeholder, sin skraldespand, den dag, hvor der skal hentes affald, og så bliver den ombyttet til en ny tom kasse. Dem af jer, der bor i boligforeninger eller steder, hvor der er fælles løsninger. I har ikke fået en rød kasse endnu. Det får I senere efter sommerferien. Og det er simpelthen fordi, at der skal nogle andre ordninger til, og det har taget lidt længere tid at få dem på plads, men det er på vej. Og indtil de kommer, så er altså som sagt stadigvæk meget velkommen til at bruge genbrugspladserne til at komme af med det farlige affald. Så de skal nok komme til jer også. Glas og metal, det kender vi jo også godt fra den gamle sortering. Nu skal vi bare ikke putte plastik i, fordi det bliver ødelagt sammen med glasset.
Glas og metal, det skal være skrabet og tomt, men det behøves altså ikke at være vasket. Det må man selvfølgelig gerne, hvis man synes, det er ulækkert at have ting nede i sine beholder, der ikke er vasket. Men I kan også godt spare på vandet, når I kan. Husk at tage låg af glas og flasker. En anden ny ting i den her sortering, det er plastik, mad- og drikkekartoner. Og i den nye sortering, der kan man nu sortere både hårdt og blødt plastik. Før var det kun hårdt plastik. Men det hele kan genanvendes og smeltes om til nyt plastik. Mad- og drikkartoner, det er for eksempel fra mælk og juice. Det kan også genanvendes. De skal bare foldes flade, og så skal de lægges ned i samme beholder som plastik. Jeg skal sige fra dem, der sorterer det, lad være med at folde det til sådan en lille konvolut. Bare lave dem flade. Ellers kan robotterne simpelthen ikke finde ud af det. Pap og papir, det kender vi jo. Ja, det er ellers skide sjovt at folde det der. Det må vi ikke mere. Pap og papir, det kender vi også godt, men her er alligevel også en ny ting. Sammen med papir og pap, der kan man nu også lægge ødelagte tekstiler. Altså stofrester og tøj, som er gået i stykker. Det, der kan genbruges, det skal selvfølgelig til genbrug. Men det kan fx være en bluse, der er gået i stykker, men det kan også være de der irriterende sokker, der har mistet sin makker. For at vi kan sende tekstilerne til genanvendelse, og for at robotterne kan finde ud af det, så skal det i en pose. Vi udleverer gratis sådan nogle røde poser til jer, men I er også velkommen til at bruge jeres egen poser. Det er bare vigtigt at sørge for, at tøjet er tørt og rent, når det kommer, eller tekstilerne er tørt og rent, når det kommer i poserne, og poserne er lukket med en knude, så det ikke falder ud undervejs. En anden ny ting i den nye sorteringsordning, det er madaffald. Det kan fx være madrester eller kaffegrums. Det kan også være det her køkkenrulle, som I har tørret bordet af med. Det kan også godt gå i madaffald. Fra os, der får I nogle grønne poser, som man kan komme madaffaldet i. Men igen, her må man også gerne bruge sine egne poser, hvis man hellere vil det, eller man er løbet tør for grønne poser. Poserne, de skal lukkes med en knude, så bliver madaffaldet nemlig ind i poserne, og så lugter det ikke undervejs. Madaffaldet, det bliver til biogas og til gødning, så at vi kan erstatte noget naturgas de steder, hvor vi ikke har fjernvarme, og så landmanden kan få noget gødning tilbage på markerne og lave nye fødevarer til os. Alt det, der nu er tilbage, når man har sorteret alle de her ting fra, det er det, som hedder restaffald. Og det er derfor, det hedder restaffald. Restaffald, det er det, som ryger til forbrændingen. Der går de fleste materialer tabt. Så hvis du vil vide, hvor god du er til at sortere, så kig på, hvor meget restaffald er tilbage. Jo mindre, jo bedre. Så simpelt er det faktisk. Så det var sådan set det omkring den nye ordning og hvordan man sorterer. Jeg har selv fået det hjemme hos mig. Det tager lidt tid at vende sig til, men det går faktisk ret hurtigt. Men der er altid mange spørgsmål, og dem er I selvfølgelig velkommen til at stille i dag. Nu vil Britta fortælle lidt mere om, hvordan vi så faktisk samler de her ting ind. Sådan. Hej, jeg hedder Britta, og jeg er konsulent ved Renosyd. Og jeg vil tage jer lidt igennem det her med den nye ordning, for så vidt angår praktik. Og noget af det, som der fylder allermest, det er selvfølgelig de her nye beholdere, og hvordan at de skal bruges. I har sikkert allerede derhjemme fået enten sådan 3 styks hjemme i indkørslen, eller hvis I er en del af en anden løsning, så har I fået nogle nye piktogrammer på der, hvor I afleverer affald. De 3 beholdere her, som vi er så heldige at nøjes med at skulle have, i stedet for de 10, de er lavet af genbrugsplast for en stor dels vedkommende, og så har de sådan et fliplåg. Låget er anderledes end det, I kender fra jeres tidligere beholdere. Og en af årsagerne til det er selvfølgelig, at der nu er 2 kamre i nogle af beholderne, så det er nemt at betjene dem, afhængig af, om man skal åbne fra den ene eller den anden side.
Og en anden ting, det er, at når skraldemanden kommer og skal tømme beholderen, så før i tiden skulle han trække skraldespanden hen, og så skulle han åbne låget, og så kunne han sætte den på skraldebilen. Det behøver han ikke længere. Nu skal han bare sætte den hen, og så tipper den rundt, og så åbner den, når det er, at affaldet det bliver tømt ned i beholderen. Og det gør rent faktisk, at skraldemanden eller skraldekvinden skal eller spare 500 gange om dagen og løfte et låg. Og det gør bare rigtig meget for en ryg, der er ude at arbejde. De to kamre, de sikrer også, at når det er, man skal have de her affaldsbeholdere herhjemme, så har man selvfølgelig ikke brug for så meget plads, men det gør også, at man kan tømme dem på samme tid, når det er, at der er de her to forskellige fraktioner, som de hedder, eller affaldstyper i. Jeg har først lige lyst til at fortælle lidt om det her med, vi hører lidt omkring, når vi er ude, at det her med sortering, det er jo et eller andet sted lidt skørt, fordi man står og sorterer derhjemme, og så kommer der en skraldebil, og så tager den bare, og så vipper den bare op, og så er det nok i virkeligheden lige meget, det man har gjort derhjemme. Men det er faktisk ikke tilfældet, fordi det er sådan, at skraldebilen, den er nemlig indrettet sådan, at der er en væg ned igennem, så man sikrer, at det affald kommer til den rigtige side, som den skal, som madaffald kommer til over for sig, og restaffald kommer for sig, som er en af de to, der deler beholder. Vi har sådan en lille video, der viser, hvordan skraldebilen ser ud. Der er ikke lyd på, så jeg må lige kigge teksterne sådan her. Ja, det kan godt være, at tekst er lidt langt nede, men her der kan man se, hvordan at affaldsbeholderen den bliver tømt op i bilen, og hvordan man har en skillevæg der på midten, der kan skubbe sig fra side til side, afhængig af, om det skal til den ene eller til den anden side. Så selvom man har en beholder, som ikke er todelt, så kan man stadigvæk tømme den op i skraldebilen. Som for eksempel der, hvor den så bare bliver tømt i den ene side. Og man kan så se, når skraldebilen kommer ned og skal læse af, så kan den sagtens finde ud af at opdele affaldet. Der kommer metal ned, og på den anden, der var sådan noget pap og papir. Måske noget plastik. Så switcher vi lige tilbage til den her, det er fint. Tak. Og som Henrik rigtig sagde, så ud over 3 beholdere, så har I også fået, jer der har fået 3 affaldsbeholdere hjemme i privaten, en rød kasse. Og den skal I endelig tage med ind, når I har fået den, så I kan fylde den op indenfor. Og så når det er, at den skal tømmes, så skal den bare ud og stå oven på beholderen. De røde kasser er der nogen, der har spurgt til, hvis man har sommerhus. Hvorfor har vi ikke fået sådan en i vores sommerhus? Og det har man ikke i sommerhus, fordi det har blevet vurderet, at i sommerhus, der producerer man så lidt farligt affald, at man nok kan tage det med hjem, eller kan tage det med på genbrugspladsen. Så hvis man undrer sig over, enten hvis man har kolonihave eller bor i sommerhus, hvorfor man ikke har fået det, så er det ikke en fejl. Det er altså med vilje, kan man godt sige. Hvis man bor sammen med andre i en fællesløsning, og en fællesløsning, det kan være rigtig mange ting. Det kan være alt lige fra en stor boligforening, hvor man har nogle nedgravløsninger, men det kan også være en ejerforening, hvor man måske er nogle få huse, der er gået sammen. Man er måske 10 rækkehuse i sin ejerforening. Så kan man lave en fællesløsning. Eller hvis det er, at man synes, at
jamen vi bor 2 mennesker i hver sit hus ved siden af hinanden, alene begge 2. Vi kan faktisk godt deles om sådan en beholderløsning. Så kan det faktisk godt lade sig gøre, hvis man er flere om det. Og fællesløsninger, jamen har været et stort arbejde i gang med at få mærket de her affaldsløsninger om, sådan at der er kommet de rigtige mærker på, så man kan se, hvor det affaldet skal hen efter den nye sortering. Og er man et mindre sted, hvor man bare kan nøjes med en enkelt lille kasse af de røde, jamen så, hvis det er nogle få, der er gået sammen, jamen så er der en løsning nu, men ellers så venter vi på til boligforeninger i efteråret, at der kommer nogle skabe, hvor man kan få nogle gode løsninger, hvor man deles om det. Generelt så vil vi rigtig gerne hjælpe der, hvor der er behov for det, hvor man skal have sorteret sit affald og af med det. Og ny lovgivning har gjort, at vi faktisk gerne må levere og tilbyde vores ydelser til små erhverv. Så har man en butik eller noget, der ikke er sådan voldsomt stort erhvervsmæssigt, jamen så kan man også komme af med affald hos os og få sorteret sit affald korrekt. Der er sket lidt omkring tømmerfrekvenserne med den nye ordning. Og som standard, så bliver der tømt hver anden uge for madaffald og restaffald. Glas og metal og mad og drikkekartoner og plast, de bliver tømt hver 3. uge. Og pap og papir, dem kommer vi og henter hver 6. uge sammen med tekstilaffaldet. Og igen, den røde beholder, det er efter behov. Så når den er fyldt, så kan man stille den ud. Og så bliver den taget med. Poser. Vi var lige inde og snakke lidt om det. Vi leverer poser til madaffald og til tekstilaffald. Der er 3 ting, der skal i poser. Det er restaffald, og der sørger man selv for posen. Og madaffald, der tilbyder vi poser, og det samme gør vi med tekstilaffald. Når man har fyldt sit madaffald i, knude på, og så forsigtigt i madaffaldsbeholderen, og så er man ellers klar til at fylde den på ny. Når man går tør for poser, så binder man den sidste, eller næstsidste, eller tredje sidste omkring håndtaget på beholderen, og så får man leveret sådan en pakke med 5 ruller poser næste gang skraldemanden kommer og tømmer bilen. I private. Og hvis man bor i et boligselskab, så er der enten en aftale med boligselskabet om, at den affaldsansvarlige har kontakt til os, og så får man simpelthen enten leveret eller henter poser i kassevis, som man kan dele ud til beboerne. Og hvis der ikke er en aftale, så kan man hente til sit eget forbrug, altså sådan en pakke med 5 ruller på genbrugspladsen. Man kan også hente dem nede på vores kontor nede på Norgesvej, dem som henter. Det er ikke noget krav. Vi taler nogle gange med institutioner og store køkkener, der siger, jamen vi har sådan en stor beholder til at have under vores køkkenvask, fordi vi skal lige hurtigt have noget af sted her, eller til at have stående i vores køkken ved siden af bordet. Man må rigtig gerne bruge nogle andre poser, det er ikke noget krav, og derfor skal man heller ikke lade være med at sortere, hvis man går tør. Poserne, de kan godt være, at man tænker, nu har vi fået noget mere plastik, men de bliver altså genbrugt i næste fase. Tekstilaffald, der har vi også poser, og der gælder det igen, jamen det er alt det tøj, som ingen vil arve eller kan genbruge, det som skal ud, og igen i en pose, knude på, og så oven i beholderen med pap og papir, og så bliver den tømt sammen med den. Har man ikke en pose, eller er gået tør, og igen gælder det samme, bind om håndtaget, eller tal med sin eller affaldsansvarlige i boligforeningen, jamen så kan man gøre det, man bruger en anden pose. Den skal bare være gennemsigtig. Vi skal gerne kunne se igennem, at der er tekstil i. Alle de her forandringer har betydet en hel masse ting. Blandt andet det, at vi har fået nogle andre tømmedage. De har forandret sig.
Og noget af det, som selvfølgelig er rart, det er, at man kan få sådan en sms lige dagen før, at man skal have tømt sit affald, så man lige kan få husket og stillet affaldsbeholderen ud, hvis det er det, man skal. Vi har lanceret sådan en ny kundeportal, der hedder mit.renosyd.dk, og det er som erstatning for den gamle app, som ikke findes længere. Det er en webapp. Og det, at det er en webapp, det gør, at man skal hente den på internettet. Man skal simpelthen ind i en browser og skrive mit.renosyd.dk, og så kan man hente den til sin telefon. Man kan sådan downloade den, så den kommer ned, og så ligner den fuldstændig en app på telefonen, og den opfører sig fuldstændig som en app. Herinde, der kan man under profiler skrive sin adresse ind, og så kan man gå ind og se, hvornår får jeg tømt på min adresse derhjemme. Man kan også tilmelde sig sms-service, så man får beskeden dagen før man får hentet sit affald, hvis man gerne vil have det. Og derudover så er der også en sorteringsguide i. Så hvis man er i tvivl om lige, hvordan noget bliver sorteret, så kan man slå det op derinde, og så kan man se, afhængig af om man sorterer derhjemme, og skal af med affald derhjemme, eller om man kører på genbrugspladsen, hvad det skal sorteres under, hvilken affaldstype. Der er også bestilling af storskrald og så videre. Så den kan man hente, uanset om man har en Android-telefon eller en iPhone, eller hvad man nu har. For at lykkes med det her, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at affaldet det bliver sorteret der, hvor det bliver produceret. Nu mere rigtigt det lander inde i huset, om det er i køkkenet, eller på badeværelset, eller fra støvsugeren, eller hvor det nu kommer fra affaldet, jo mere rigtigt det lander derinde, nu mere rigtigt lander det også ude i de udvendige affaldsbeholdere, og nu bedre kan det blive sorteret. Så derfor anbefaler vi, at man går ind og kigger rigtig meget på at få lavet nogle gode løsninger, som fungerer for en derhjemme i den enkelte husstand, og som passer til det affald, man har. Jamen, hvis man sjældent laver mad derhjemme, så skal man måske ikke have en kæmpe stor beholder til madaffald. Så kan man måske nøjes med en lille en til et kartoffelskralder eller et æbleskrog og kaffefilteret. Det er jo ikke sikkert, hvis man ikke har så meget plads, og man har lyst til at have det hele inde i køkkenet, jamen så kan man måske finde en løsning, der hedder, at man har et net hængende ude i garderoben til lige at putte aviser og papir i. Men vigtigt er det, at man finder nogle gode løsninger, der stemmer overens med det behov, man har hjemme hos sig selv. For at ligesom give gode idéer og tips og tricks, så er der inde på vores hjemmeside en underside, der hedder Tips til indretning. Og der kan man få lidt idéer til, hvad der er af muligheder, og hvad andre har gjort og har fundet som gode løsninger. Jeg vil bare sige, at den der skoreol der, den er en god løsning. En af mine naboer har en nem løsning. Og vi går lige lidt videre med det her med, hvad sker der med de gamle beholdere? Fordi noget af det, vi bliver spurgt om igen og igen, det er, at nu har I jo faktisk leveret rigtig mange affaldsbeholdere ud. Faktisk har vi kørt mere end 90.000 beholdere ud, og vi har hentet rigtig mange, jeg tror 60.000 hjem. Og det er jo meget frem og tilbage, meget kørsel, og hvad sker der så med dem? Og det er meget enkelt. De gamle beholdere, de bliver simpelthen genanvendt. De bliver delt op i metal og i plast og i gummi, sådan at selve plastdelen, den kan blive, altså alt det bliver genanvendt, og resten, det bliver simpelthen lavet til granulat, og så kan der blive lavet nye affaldsbeholdere af det. Så det er ikke sådan, at der ikke sker noget ved det, eller at de ikke bliver brugt til noget nyt igen. De bliver også genanvendt, ligesom der er hele tanken omkring det her, den her nye sortering, fordi nu mere vi genanvender, nu mere kan vi bruge en gang til, sådan at vi kan komme til at arbejde cirkulært i stedet for lineært, som vi så før. Og det bidrager de gamle
affaldsbeholdere heldigvis også til. Så vil jeg sige tak for nu, og så vil jeg give ordet til Tanja. Ja, tak Britta. Og jeg vil fortælle jer lidt om nu, hvad sker der egentlig med affaldet, når vi har sorteret det. Altså, og lidt, Britta var også lidt inde på det i forhold til beholderne, og Henrik har også sagt lidt, men hvad er det egentlig, der sker, når det forlader vores affaldsspand derhjemme? Fordi det kan jo være svært at have nogen fornemmelse af som almindelig menneske. Så ser man det jo bare smutte afsted der, og hvad må så egentlig, der sker med det? Jeg kommer ikke til at kunne fortælle jer det hele, fordi det vil tage mange timer, hvis vi skulle igennem alle detaljerne i, hvad der sker med alt affaldet, men jeg har nogle eksempler med, og så kan vi snakke lidt om det, og så giver det forhåbentlig en idé om det. Jeg har taget madaffald med her som eksempel. Det blev også sagt lidt før, men madaffald, hvorfor er det nu, vi skal sortere det ud? Vi har været vant til at komme det ned i restaffaldet, ja, men som Henrik også var inde på, når det kommer ned i restaffaldet, så bliver det brændt af på forbrændingsanlægget. Til gengæld, når man sorterer det for sig, så kan det blive til biogas, og det kan også blive til sådan et jordforbedringsmiddel til landbruget, man kan bruge på markerne osv. Jeg har taget sådan en lille figur med her, som I ser. Det starter jo med, at man sorterer sit madaffald, som vi nu har fået gode instruktioner på, hvordan man gør derhjemme. Og så kommer det hen på anlægget. Vi sender vores madaffald til dem, der hedder HCS. Og det, der sker der, det er så, at de tager poserne fra. Altså de får dem sprættet op på sådan en maskine, så kommer poserne væk fra resten af madaffaldet. Og så sker der det, at som I kan se her nederst til venstre, så står der andet affald, inklusiv poser, kommer til forbrænding. Det er fordi, der kan jo være fejlsorteringer i madaffaldet, hvis nogen er kommet til lige og smider et eller andet metal derned. Så bliver det også sorteret fra, så vi ikke ender med at få det ud nogle steder, hvor det ikke hører hjemme. Og lige nu kommer poserne faktisk også derhen. Der arbejdes på højtryk for, at vi også kommer til at kunne genanvende poserne, så det kan blive til ny plastik. Så det er vi i fuld krig med. Lige nu kan vi desværre ikke, men det arbejder vi som sagt på. Og så sker der nogle forskellige processer. Det er jo meget teknisk, det tænker jeg ikke, vi skal igennem det hele med, men bare så I får ideen. Så kommer det her, kommer det hen til et nyt sted, som så er dem, der rent faktisk laver biogassen. Og der bliver det så lavet om til gas, som bliver brugt som sagt på gasnettet. Og så er der det her restprodukt, som man kan bruge i landbruget. Blandt andet økologisk landbrug kan være interesseret i det her afkastede madaffald som alternativ til noget kunstgødning. Så det er sådan overordnet, hvordan det fungerer med madaffaldet. Igen, der er mange detaljer i det, så vi kommer ikke omkring det hele, men det er i hvert fald sådan lige en indledning til det. Så har jeg taget et andet eksempel med her, som er plast og kartoner. Vi har jo nu styr på, at det både er det, vi kalder den hårde plast, og også det, vi kalder den bløde plast, altså poser og plastfolie og alt sådan noget, sammen med pålægsbakker, dunke osv. Alt, der er plastik, sådan groft set, det kommer nu i det her samme rum, sammen med drikke- og madkartoner. Jeg har taget nogle billeder med her, så I får en idé om, hvad det er, men ellers så er det nok også sådan rimelig klart plastik og kartoner. Det kommer hen til nogen, der hedder Damifo, som bor i Vojens, og der kommer det jo i den her blanding, som I har afleveret nede i rummet på beholderen, og så skal det jo selvfølgelig også sorteres fra hinanden. Så der sker også sådan en, det starter med også sådan en til dels manuel sortering, hvor man får taget store emner fra, som er fejlsorteret. Igen, det kan være, at nogen er kommet til ved en fejl, forhåbentlig, en pose restaffald ned eller et eller andet. Så bliver det sorteret fra, fordi det skal vi jo ikke have med videre. Og der er igen alle mulige systemer på det her anlæg, som ved hjælp af forskellige teknikker kan sortere de her ting fra hinanden. Der er blandt andet noget med luft, og der er noget med nogle scanner, og der er forskellige teknikker for at genkende, hvad er hvad af det, der kommer ud her. Det kan også genkende de forskellige typer af plastik. Der findes jo mange slags plastik. Der er noget, en slags plastik, der typisk bliver brugt til dunke. Der er en anden slags plastik, der bliver brugt til
poser osv. osv. Så de ting bliver jo også delt op på det her anlæg, sådan så det kan komme ud og blive genanvendt i de her rene typer plast. Fordi hvis man skal producere noget nyt plastik af noget, så er det ret vigtigt, at det ligesom er ensartet, så man kan lave det til til et nyt produkt. Så det sker der. Og kartonerne kommer jo også for sig og bliver sorteret fra. Og det sker samme sted, og så skiller man yderlaget, som jo typisk er pap, og inderlaget, som kan være noget plastfolie eller noget metalfolie, så skiller man det fra hinanden på det her anlæg. Og papdelen, kan man sige, eller kartondelen, den udvendige del, der bliver genanvendt cirka 70% af det materiale, altså det bliver til nyt pap eller karton emballage. Og så er der jo også det her plastprodukt fra indersiden af kartongen, som der også lige nu er en udvikling i gang i forhold til at få det sendt videre til genanvendelse, så vi også kan bruge det igen. Alt sådan noget her afhænger også af, hvad er det overhovedet for noget affald, vi starter med at have. Altså det er jo en helt anden snak med det der med, hvor opstår det her affald. Fordi vi gør jo selvfølgelig, hvad vi kan for at få det behandlet godt, når det er blevet til affald, og når vi har fået det i vores hænder, og vi sender det videre til vores samarbejdspartnere. Men der er jo også stadig nogle problematiske typer affald. Henrik var også inde på det før i forhold til det her affaldshierarki, men der kan være produkter, der er sammensat af så mange forskellige materialer, at vi simpelthen ikke kan skille det igen. Det er der også mange eksempler på med plastik, at man producerer ting, som er sat sammen af alt muligt, og det, selvom vi og I gør, hvad vi kan for det, så er der bare stadig noget, som er virkelig svært at bruge til noget igen. Så det skal vi jo gerne med tiden helt væk fra, så vi får ligesom rene produkter, som er nemme at genanvende igen, så vi kan køre det i de her kredsløb frem for, at vi er nødt til at kassere noget stadigvæk. Så det bliver der arbejdet på, og der sker hele tiden rigtig meget inden for alt det her. Så der er udvikling, og især nu, hvor alle, ligesom også i hele Danmark, skal sortere på samme måde, og jeg er gået i gang med det. Så har jeg taget denne her med overskriften, hvad betyder korrekt sortering så egentlig for klimaet? Fordi en ting er jo det her med materialerne, ressourcerne, som vi har hørt om, det giver god mening, at vi bruger vores ting igen, så de kan blive til nye ting, i stedet for at vi hiver jomfruelige materialer op fra naturen hele tiden. Men der er jo også noget klima i det her, eller er der det? Og ja, det er der. Hvis man siger, at man har 1 kilo affald, så har jeg her taget nogle eksempler med på, hvad må det så ligesom fortrænger af CO2, eller det vi kalder CO2-ekvivalenter. Altså, det er sådan noget med drivhusgasser, og det har I nok hørt om. Men igen, uden det bliver alt for teknisk, så er den her figur bare for at vise, at hvis man forestiller sig, at man har for eksempel 1 kilo metal, jamen så sparer man faktisk 2,1 kilo CO2 ved at genanvende det metal, altså bruge det igen til at lave nye metalprodukter, i forhold til, hvis man skulle gå ud og lave nyt metal, hvor vi ligesom starter med at hive det op ude fra nogle miner et eller andet sted, og al den bearbejdning, der er i det. Og I kan se tallene hernede af, så er der for plastik, at der sparer man 0,2 kilo CO2, glas 0,6, papir 0,9 og 0,5 for pap. Og restaffaldet herovre til venstre, der brænder man jo nogle, fossile, altså det udleder jo selvfølgelig CO2, når man brænder det her restaffald af. Når man genanvender ting, så opstår der jo også noget CO2, det bruger vi også noget energi på, men det her er bare for at vise, men vi sparer faktisk noget i forhold til, hvis vi skulle ud og tage nye materialer fra naturen. Så det er jo bare nogle eksempler på det også, at det også har en god effekt for klimaet. Hvis I er mere nysgerrige på, hvad er det, der sker med det der affald, og hvad med det, vi ikke har talt om i dag, så vil jeg bare opfordre jer til at smutte ind på vores hjemmeside. Der er rigtig meget guf på den hjemmeside, men blandt andet kan man også se nogle videoer, vi har lavet af affaldets vej. Altså, hvad er det nu, der sker, når det forlader vores beholder derhjemme? Så kommer det hen på et anlæg, og hvad sker der så? Der er lavet videoer for alle de her nye typer affald, vi sorterer. Egentlig også de gamle, men dem kan I i hvert fald gå ind og se, hvis I får lyst. Så kan I blive klogere på, hvor vi egentlig gør af alt det der affald, som I har anstrengt jer for at sortere. Og så vil vi lige reklamere for et spændende arrangement, vi har om ikke så længe, om en måneds tid. Der holder vi åbent hus hos Renault Syd, altså det er på Norgesvej nummer 13 her i Skanderborg, hvor vi jo holder til.
Og der har vi vores affaldscenter, hvor alt det her affald kommer ind og bliver omlastet og tømt og sådan noget. Så den 19. juni fra kl. 16 til 19, der kan man komme forbi til åbent hus og se og få en rundvisning på anlægget og se, hvad sker der med plastikken, hvad sker der med madaffaldet, hvor kommer restaffaldet hen og så videre. Der kommer vi til at vise rundt, og der er selvfølgelig også noget dejlig mad, man kan få at spise, og der er nogle aktiviteter for børn og sådan. Så bare en lille reklame for det. Vi håber at se rigtig mange, så I skal være rigtig velkomne. Og det kommer vi også til at larme en masse mere om. Men nu har I det i hvert fald lige, som nogle af de første fået at vide, at det kommer til at ske. Så vi håber, at nogle af jer har lyst til at komme der også. Jeps. Så er vi sådan set igennem det, som vi havde forberedt i forhold til sådan det, vi gerne ville fortælle jer. Og så tænker vi, at vi gerne vil tage nogle spørgsmål. Og måske har I slet ingen spørgsmål, fordi I bare er blevet så... Jo, okay, det er godt. Nå, det vil også være sjældent syn, hvis ikke der var nogle spørgsmål. Men jeg kommer til at tage sådan en mikrofon her. Og fordi, som sagt, har vi stadig folk med derhjemme på skærmen, og de skal også have chancen for at høre, hvad der bliver spurgt om, og hvad der bliver svaret, ikke mindst. Så derfor har jeg sådan en her, som jeg lige kommer til at pege rundt til jer, der stiller et spørgsmål, og så forsøger vi at svare så godt vi kan. Men der var en markering hernede, så nu kommer jeg lige ned med denne her, så du lige kan sige dit spørgsmål. Så starter vi med et spørgsmål. Jeg hedder Bente, og jeg vil gerne spørge om, hvor gør man af støvsugeposens affald og posen, støvsugeposen? Hvor gør man af støvsugeposen? Ja, affald. Ja, godt spørgsmål. Det kommer man i restaffald. Altså støvsugepose inklusiv indhold, fordi vi kan ikke rigtig bruge det til andet. Jeg har fået spørgsmålet før, hvor der var en, der sagde, men kan man ikke sy et eller andet af, hvis nu man har en hund med noget langt hår, kan man så ikke sy et tæppe? Og så sagde jeg, prøv! Men det kan godt blive svært. Så det er restaffald, også fordi man kan støvsuge alt muligt mærkeligt op. Jo. Så det er sådan, det kan vi ikke bruge til så meget andet. Indtil videre i hvert fald. Ja, så har du et spørgsmål. Jeg vil bare lige høre, hvordan man sorterer ødelagte sko. Ja. Ødelagte sko. Dem kommer vi faktisk også i restaffaldet, eller hvis man har virkelig mange ødelagte sko på genbrugspladsen, kan man så aflevere det i den, der hedder rest efter sortering, tidligere småt brandbart og sådan noget, men det siger vi ikke. Sko er jo sådan et rigtig godt eksempel på sammensatte materialer, der består af alt muligt. Præcis. Det er jo fordi, det tit er lavet både af plastik, så kan der være noget læder, så kan der være noget tekstil, så kan der være alt muligt, som jo ikke igen kan skilles ad. Det er jo sådan en sammensat ting, som vi desværre ikke rigtig kan bruge til noget igen, fordi det findes teknologien i hvert fald ikke til lige nu. Så det er indtil videre restaffald, når de selvfølgelig er helt udtjente og ikke kan bruges mere. Ja. Træskoene, det er selvfølgelig noget andet. Men, det er noget andet, ja. Dem kan man, ja, hvad kan man så gøre med dem? Hvis det er rent træsko, ja. Ja. Hvis det er træ, så er det naturblod. Ja, det er jo det, men det er nok ikke de fleste, der går rundt i sådan noget mere. I siger til derovre, hvis der kommer noget ind på skærmen, som vi skal med, ellers så får du lov til at spørge om noget. Tak. Jeg hedder Tove. Kan du holde den lidt tættere på dit... Yes. Jeg hedder Tove, og jeg har et spørgsmål i forhold til, at I opfordrer os til at gøre skraldespandene rene. Og det kan jeg godt forstå. Altså til at vaske dem. Mit spørgsmål er så, hvad gør vi ved det vand, som kommer ud af det? Når man har vasket sine udendørsbeholder derhjemme. Ja. Hvis I vasker den udenfor, så find et sted, hvor der er et kloakdæksel, og så får det ned i afløbet. Jamen, det bliver jeg så nødt til at sige til, at jeg for nogle år siden var til åbent hus. Op med mikrofonen. Ude på, hvad hedder det derude? Forsyningen. Mm. Og der fik vi at vide, at vi måtte ikke vaske bil eller noget som helst, fordi kloakkerne, de var adskilt. Man kunne ikke bare... Nej, man skal selvfølgelig være opmærksom på, at hvis der er separat kloakeret, så må man ikke hælde det i, der hvor det er separat kloakeret til regnvand, fordi det ryger direkte ud i Skanderborg Sø, eller hvad det skal være den kloak, hvor spildevand kommer i. Men hvem ved det? Hvis du vil være helt sikker, så skal du have det med indenfor, og så skal det i vasken eller toilettet. Så vidt jeg ved, så har det ikke været forbudt at vaske bil eller noget i, men det kommer. Der
nogle steder, hvor de skal gøre det bestemt i de boligområder. Ja. Jeg vil også sige, altså jeg tænker ikke, at det vaskevand, der er fra en skraldespand, er særlig problematisk. Det meste vil jo være ting fra madaffald og sådan noget, der sidder. Det er jo organisk materiale. Det skal nok gå, tænker jeg. Det er vi bare helt i hækken. Ja. Ja, og især hvis man bruger noget rigtig miljøvenligt sæbe, så kan det være, at det går endnu bedre an. Men ja. Eller ikke bruger sæbe. Er rigtig godt, hvis man ikke bruger sæbe og kan klare det med vand. Ja. Nu ved jeg ikke, hvem... Jeg tror, det var der Ja, først, var det så der herovre? bagefter. Var det herren her, du tænkte? Ja. Ja. Du har... Nå, Du okay. glød. Altså, Så skal vi ikke... Det skal man passe på med her. Klø jeg sig i har håret. set dig. Du får lige lov her. Jeg har ikke styr på rækkefølgen. Hvor gør man de små Kaffekapsler. Dem Ja. af metal? Ja. Fordi når man har lavet kaffen, er der jo stadigvæk kaffebønner inde i den. Ja. Så tømmer man grumset ud, så godt man kan, Ja. i madaffald, og ellers så kommer man resten i metal. Igen, vi siger jo, reglen er, at det ikke behøver at være, altså affaldet behøver ikke at være rengjort, som i, at sådan, der slet ikke er noget tilbage. En ketchupflaske må du også gerne komme ned i plastaffald, så længe du har tømt den så godt du kan, selvom der stadig også sidder ketchup på indersiden. Så det er det samme med de der. Det er lavet af metal. Du tømmer den så godt du kan, så kommer den i metal. Fordi igen, det er i processen bagefter, der... Men vær opmærksom, der er mange... Altså de der kapsler, det er igen noget af det der skramle, vi helst skal prøve at undgå. For der er mange af dem, som også er sammensat materialer. Ja, og lige snart det er sammensat, hvis der både er plastik og metal, så er det desværre nødt til at komme til restaffald. Ja. Nogle gange står det bag på æsken, ja. Men ja, det er rigtigt. Hvis det også er sammensat af flere ting, som man ikke kan skille ad. Så... Der var et spørgsmål herover også. Ja. Hvem var det? Det var dig. Jeg vil gerne spørge om, hvad gør man med potteplanter? Man kan jo tage plastikken af, men hvad gør man med jorden og planten? Ja. Ja, vi plejer at sige, hvis du for eksempel har sådan en basilikum eller et eller andet, altså den øverste del, den grønne del, den må gå med til madaffald. Og urtepotskjuleren i plastik, også selvom der er lidt jord på, den gør man så rent, som man kan heller lige... man skal ikke begynde at skylle, man skal bare lige slå til den, så det værste det falder af. Den går i plast. Og det sidste, det skal du have på din kompostbunke. Ja. Du har ikke sådan en. Nej, men så kan den gå i madaffald. Ja. Nej, ikke jord. Ikke jord? Nej. Nå. Vi siger nej tak til vi siger nej tak til jord i madaffald. Ingen jord i madaffald. Så hvis ikke man har en hæk, man lige kan kylde den ud i, hvis det er en enkelt lille ting, så er det jo noget med at faktisk at komme det på genbrugspladsen. Det kan så også være svært, hvis man ikke kommer på genbrugspladsen. Men det er bare for at sige, altså fordi jord er også lidt mærkeligt at komme ned i restaffaldet, og så forsøger vi at brænde jord af, ikke? Så, og vi vil heller ikke så gerne have det i madaffald i forhold til den videre proces. Så ja. Ja, det kan jeg godt se. Det kan være, at du har en virkelig sød nabo, som der lige kunne hjælpe dig med at komme af med lidt... Nej, det har du ikke. Du har kun irriterende naboer. Ej, det er også... Det er så stress. Ja. Men igen, store mængder jord er også ikke sådan super godt i restaffaldet. Så det er sådan lidt det, der er svaret på det. Men i hvert fald ikke i madaffaldet. Der er 3 spørgsmål i hvert fald der nu. Ja, der er mange. Det er dejligt. Mange spørgsmål der. Ja, du får lov. Annette, mit spørgsmål det er fnuld fra tørretumbleren. Må det komme ned i tekstiler? Fnuld fra tørretumbleren? Nej, det er rest. Det er lidt ligesom den fra støvsugerposen der. Altså, det er ikke rigtig noget, man kan bruge til noget. Den går i rest. Ja, der er noget med de der fibre og sådan noget. Hvordan skal de egentlig være for, at man kan bruge det til noget bagefter, til at lave til nye fibre? Det kan vi desværre ikke med det der fnuld. Men igen, det kan jo være på et tidspunkt, vi kan genanvende fnuld. Samle fnuld ind. Jeg hedder Per, og jeg tænker lidt i økonomien omkring det her genbrug. I fortæller om de forskellige fraktioner, der bliver ud af det. Og så tænker jeg, betaler I for at komme af med det til de forskellige behandlingssteder, eller får man penge for det? Er der positiv økonomi i det? Nej. Altså det kan godt være, det hedder cirkulær økonomi, men der er ikke økonomi i det forstået på den måde, at vi skal betale for at komme af med langt de fleste fraktioner. Det eneste, der sådan rigtig er økonomi i, det er faktisk metal. Og det siger jo også lidt noget om, at for at det her kan lade sig gøre, så er der nødt til, i hvert fald i en lang overgangsperiode, at være noget kollektivt omkring det her.
Der er nogle nye forordninger på vej fra EU, som gør, at dem, der producerer affaldet i første omgang, faktisk skal betale for indsamlingen og genanvendelsen. Og det første, der kommer som ny forordning, det er emballage, hvor dem, der producerer emballage, simpelthen skal betale det, som I i dag betaler i gebyr, altså den del af omkostningerne omkring det. Det har fungeret mange år i Tyskland, at der producenterne de betaler allerede for genindsamling af deres affald. Ja. Ja. Nogen skal jo betale. Nogen skal jo betale, ja. Så har du et her. Kan vi sende den ned her? Hej, jeg hedder Lisa, og jeg har aldrig i mit liv haft så mange bananfluer i mit køkken. Jeg har fluer alle vegne, og hvad gør jeg ved det? Jeg kan jo ikke sprøjte med gift i køkkenet. Jeg har ikke plads til de store beholdere, og det står under vasken. Der står 3 mindre affaldsbeholdere med plastikposer i, og jeg har fluer. Ja. Jeg vil sige også, som du har sagt heroppe, at det burde jo ikke være anderledes nu, end det var før, fordi det er det samme, der er i beholderne. Det vi i hvert fald anbefaler, det er, at de fraktioner, som sådan nogle dyr godt kan lide, at der har man låg på. Jamen det har jeg. Der er låg på. Ja. Pas. Ja, det er ikke sådan, så vi lige har et særligt tip til nej. Men som sagt, så kunne man jo tænke, hvorfor skulle det egentlig være anderledes nu, end da du kom madaffaldet i restaffaldsbøtten, ikke? Men nej, det ved du ikke, nej. Nej, men det ved vi. Nej, vi har måske heller ikke lige det helt perfekte svar på det, udover at tømme den så godt, som man nu kan. Altså så ofte, man nu kan. Ja, det er jo ikke. Ja, det kan jeg godt forstå. Men, de er heldigvis ikke farlige, men jeg kan godt forstå det. Ja. Vi tager dig her. Jeg hedder Lise. Man kan jo bare skifte den pose 1 eller 2 gange om dagen. Det gør jeg i hvert fald. Jeg skal ikke have sådan noget stående hus. Så snart jeg er færdig, så ud. Ja. Ja. Det kommer an på, hvad man har af muligheder. Altså, jeg har min madaffaldsbeholder til at stå udenfor. Men altså, det kræver, at man har. Nej. Som sagt, det kommer fuldstændig an på, hvad man har af muligheder. Ja. Det kommer altså også an på produktionen af bananfluer, for det kan også komme fra en nabo. Eller potteplanterne. Eller potteplanter, ja. Det kan også nogle gange komme i krydderurter og potteplanter. Ja. Godt. Er der flere spørgsmål? Ja, vi skal lige herover, og jeg skal lige holde øje med tiden. Har vi en tid? Ja, det var dig. Må man komme sit plastik i en plastikpose, så man kan få luften ud, inden man smider den i beholderen? Plejer vi ikke at sige helst, ikke? Vi siger nej. Ja, vi vil jo faktisk helst have, at man må gerne samle i en plastikpose, og så vil vi helst have faktisk, at man tømmer plastikposen, når man kommer ud. Vi ved også godt, at det fylder rigtig meget med det plastik, fordi det er jo noget af det, der har overrasket alle, hvor meget plastik vi egentlig har. Altså det er jo helt vildt, sammen med mad- og drikkartonerne. Men der kan man måske give et let tryk, ikke for hårdt, der er ikke noget, der skal sætte sig fast, men nu mere det er opdelt, nu bedre er det at sortere, og nu bedre kan det blive genanvendt i den næste del af processen. Og ellers kan man jo gøre det, at man prøver at samle det i forskellige typer af plast. Altså for eksempel beholder, som sådan kan lægges ind i hinanden og blød plast sammen. Vi er 20 hus, der deles om nogle store. Ja, men det kan være en udfordring med det der plastik der, men helst ikke for meget i poser, medmindre det selvfølgelig er blød plast, kun poser og sådan noget, som du presser sammen i et eller andet. Det er jo bedre, hvis det skal være, end at det er det der med at blande det, der ikke er sådan super godt i forhold til, at det skal et andet sted hen bagefter og blive sorteret fra hinanden. Nu klør du dig ikke i håret. Det var sådan det her, Poul. Det var sådan til det spørgsmål, jeg ville have stillet. Det var altså blød plastik i en ren plastikpose med plastik ned i. Jeg kan vel godt dumpe ned i beholderen, det er for at pille det hele fra hinanden. Ja, det kan man godt. Ja. Godt, men hvis man blander mælkekartoner ned i, og så er der lige et eller andet hårdt plast eller et eller andet i en pose, den vil vi gerne lige have tømt. Ja. Yes, og igen, hvis man har
rigtig store mængder, for eksempel af den bløde plast, og man ikke synes, man har plads til det derhjemme, så er det jo også stadig en mulighed at samle det sammen for sig og komme på genbrugspladsen, hvis man synes, man har rigtig meget af det. Der skal bare lige huske at sige, at når man kommer på genbrugspladsen, så har vi altså 46 forskellige fraktioner. Ja. Så der skal man være lidt mere omhyggelig, end hvad der det er jo det, hvis det kun var blød plast, kunne man samle det i en sæk, ellers så er det hård plast for sig. Jeg har lovet at sige det fra vores genbrugsvejleder, fordi at de oplever desværre, så kommer folk med en pose med blandet plastik, og så er det jo lidt træls, at man skal stå og sortere det. Ja, det er rigtigt. Det er en god pointe. Ja. Så, jeps. Hvad har vi ellers så? Har vi dig? Jeg hedder Michael. En af de problemer med de beholder, er de skarpe stumper på bunden af dem, der er lavet, så man kan stable beholder. Og det kan vi ikke bruge til noget. Men det giver huller i de plastikposer. Har I tænkt på, at man kan få formet noget 3D-printing, der kan komme på, og I kan sælge dem til os? Vi har drøftet det rigtig meget, fordi det var en meget stor debat i Aarhus, som jo rullede lidt før os. Der er rullet 1 million af de her beholder ud i Danmark, og der er kommet måske 30 henvendelser og klager over de her tapper. Så vores vurdering er, at hvis ellers man lægger tingene forsigtigt ned i, så er de faktisk ikke en udfordring. I Aarhus, der har de kigget på at lave sådan en fræser, som man kan fjerne det, men udfordringen er, at så får man også nogle grader, som poserne kan sidde fast i. Så vores største anbefaling er faktisk, at man er lidt forsigtig, specielt med de første poser, man lægger ned i. Og helt generelt omkring madaffald, der kan man også tænke i, hvis man har nogle ting, der er meget skarpe. Altså hvis man har en buket roser, det er jo sådan nogle ret spidse stilke. Jamen prøv at få den placeret midt ind i posen, så de måske ikke lige kommer ud og stikker hul i posen. Det samme med kyllingeben eller et eller andet, der ligesom kan have noget kant. Så man kan gøre rigtig meget selv for at få det pakket super godt, så det ikke risikerer for nemt at gå i stykker. Jeps, jeg kan lige tage et hurtigt, det bliver meget lavpraktisk, men det er jo også affaldssortering, det er jo meget lavpraktisk egentlig. Der er kommet et spørgsmål ind fra en, der sidder derhjemme omkring kuglepinden. Hvordan gør man egentlig med kuglepinden, når man skal smide sådan en ud? Og igen så er budskabet, man skiller det, hvis man kan. Hvis man kan dele noget over i noget, der kun er plastik og kun er metal, fjederen for eksempel eller andet, så gør det. Kom det ned i plast-metal-beholderen. Hvis ikke man kan skille det ad, så må det komme i restaffald. Så igen, det er jo det her med, hvis ikke vi kan skille det ad i nogle forholdsvis rene, enkeltstående materialer, så er det desværre restaffald. Så ja. Og det vil blækpatronen vel så også være? Ja, det vil blækpatronen også være, ja. Nej, det er farligt affald. Nå, altså indeni. Okay, så siger vi farligt affald. Nå, det er jo det, du spurgte om, du skulle. Og fra en kuglepind. Ja, okay. Snakker vi om den i kuglepinden? Den inde i kuglepinden? Nej, det er restaffald. Det er restaffald. Og ja, fordi hvorfor skulle man smide en fyldt kuglepind ud også, kan man sige, ikke? Så, men blækpatroner, hvis vi tænker på printer og sådan noget, så er det farligt affald. Ja, nej, godt. Yes. Er vi ved at være igennem spørgsmålene? Vi kommer også til ellers... Hvis der alle er færdige, så er jeg mange spørgsmål. Okay, ja, det er jo. Du får lige chancen her, og ellers så... Der var også en hånd nede. Ja, det var der også. Ja. Vi kan tage den hånd hernede først. Hvem var det, der markerede? Det var dig. Ja. Nu kommer jeg lige herom. Den. Jeg hedder Mette. Jeg har lige et spørgsmål til de der blisterpakker fra piller af. Det var godt. Jeg ved nok godt, at de skal i restaffald nu, men jeg synes egentlig, det er lidt noget... Ja. Ja, det er faktisk et af de der rigtig træls produkter, som vi gerne vil være fri for. Ja. Lige nu har vi ikke andre muligheder end at køre dem i restaffald. Men vi kan jo håbe på, at medicinalindustrien også får øjnene op for, at de skal lave noget, der faktisk kan skille sig, eller kun er et type materialer. Ja, for problemet med dem, det er lige præcis, at det er sammensat af plastik og aluminium. Hvis man er heldig at få nogle af dem, der er plastik på begge sider, jamen, så kan de selvfølgelig gå i plastik. Men ellers så er det desværre ikke nogen anden vej udenom, end at de lander i restaffald. Ja, det er mange. Ja. Men igen, så er jeg stadig igennem. Det er jeg. Så håber vi jo, og der bliver også, jeg er igennem her så, ja. Det her med,
der bliver jo hele tiden arbejdet på, også fra EU's side, som Henrik har været inde på, at der skal laves nogle bedre ting fra starten, som vi rent faktisk kan gøre noget med bagefter, for ellers så bliver det jo en endeløs kamp om at få det genanvendt med ting, som faktisk ikke er egnet til det. Så det glæder vi os til, når vi er ude over det. Du havde en masse spørgsmål. Du kan jo vælge et til at starte med. Ja, det er jo ikke så godt. Poser om pærer. Jeg skulle måske sige boligselskab og Pernille. Hej. Poser om pærer, det har jeg lidt svært ved at se, at det holder det farlige indeni, hvis den smadrer. De skal lægges forsigtigt nu. Ja, men det er jo så andre, der dumper batterier ovenpå, som så smadrer pærerne. Ja, men det er derfor, vi skal have lavet nogle skab, hvor tingene ikke går i stykker. Ja. Der røg. Apropos. Og jeg har meget svært ved at se den der madting der, fordi min hjerne hele tiden tænker kompost. Er det ligegyldigt med bananskralder og appelsinskaller, skal de stadigvæk i maden? Ja. Så det har ingen, altså det hører ikke sammen med kompost. Nej, madaffaldet. Ja, altså det er min hjerne, den er opvokset i England med det her sortering. Ja. Så det der med bananskralder og appelsinskralder, det hører jo ikke til, men det gør det så i det. Det gør det i madaffald, ja. Fordi, og det er også grunden til, at vi kalder det madaffald, fordi det er egentlig alt det affald fra mad, som vi har, der må komme deri. Og så er der jo det her med planter og enkelte blomster og sådan noget. Men, der er nogle rigtig gode bakterier i de der biogasanlæg. Ja, så skralder, løgskralder, bananskralder. Ja. Nu virker jeg ikke igen her. Det kommer i. Jeg har sådan lidt svær en, og den har jeg ret meget på fornemmelsen, den hedder restaffald, men den irriterer mig grænseløst. Jeg er ugenlig selvtester, og det influerer i en fandens masse strips med elektronisk måleudstyr på, men også forurenet af mit blod. Og jeg havde puttet dem i min nålespand, og nærmest fik et møgfald nede på apoteket, fordi at det hørte fandme ikke til i den spand, og det skulle jeg bare smide i skraldespanden. Og så står man og kigger lidt, fordi altså, jeg er født i Grønby, Renby, så der er ligesom om, at jeg har samlet batterier op lige fra jeg var lille. Så den der elektronik, den er simpelthen kørt ind i mit hoved. Så hvad kan vi gøre ved dem? Altså mit umiddelbare svar vil være, at jeg mener, at apoteket faktisk skal tage imod dem. Det mener du faktisk, de skal? Ja, fordi det må også gå ind under farlig affald på en eller anden måde, ikke? Ja, men jeg tror, det er medicinalen. Fordi der er blod på, så hører det til i medicinal. Ja, præcis. Altså, og sådan noget medicinalt affald tager vi jo heller ikke imod på genbrugspladsen. Nej. Altså netop kanyler og den slags. Det er, det skal apoteket har pligt til at tage imod det. Ja. Okay. Så det kan vi finde, hvor det står i lovgivningen, så kan du få den med. Tak. Krydderiglas er lidt besværlige, for det er ikke altid, man kan få det plastik af, der er der på. Nej. Igen tommelfingerreglen. Kan du skille det ad, uden at begå vold på dig selv eller andre, så gør det. Og hvis ikke du kan, så er det jo typisk restaffald. Jeg mener også, hvis den primære del af det er glas, så kan det også godt gå i glas. Ja, det er jo altid fordi den der med, at man ikke skal blande plastik og glas lige pludselig. Hvorfor har vi så gjort det de sidste 7 år? Jamen, det er heller ikke et etiket på et krydderiglas. Nej, og det er også særligt i forhold til den bløde plastik. Ja, det har vi jo gjort, fordi det var det bedste bud, vi havde indtil nu. Og man kan sige, det er særligt problem med blød plast. Altså det der problemet med glas og plast sammen, det er, at når glasset går i stykker, så de små glasskår kan sætte sig fast, særligt det bløde plast. Og så skal al plasten kasseres. Okay, men der er jeg så kun puttet hårde ting. Ja, lige præcis. Ja, og det er jo også sådan, ordningen har været indtil nu, at man kun måtte komme hård plast i. Og hård plast, det er også en isbøtte, ikke også? Jo. Og det er derfor, at plasten er flyttet ud af glas og metal, for simpelthen, at man bedre kan bruge det og have en højere genanvendelsesmulighed. Og så behøver man jo heller ikke at, på samme måde at kunne skelne mellem hård og blød plast, fordi nu skal plastik ned i det samme rum. Så det er jo også faktisk måske en lille smule nemmere, at man ikke skal stå og kæmpe med, at det her må egentlig hårdt, og må det komme ned, eller må det ikke. Yes. Jeg tænker, vi lige hopper videre. Der var et spørgsmål her. Ja, jeg hedder Inger. Jeg har egentlig fået svaret på det, men det kan være, at der er andre, der sidder med det samme spørgsmål. Brochurer, blade, hvor den der lille metalklips er i ryggen. Jeg tænkte, må den komme i pap og papir? Og jeg tror, jeg fik at vide til lysen af det. Det må den godt. Ja. Men bare sådan, vær sikker, at pap og papir og den der lille metalklips, det må det godt der sker med pap og papir, det er, at det bliver opløst, og bliver til sådan en grød, og så sorterer man klips og plastikdimser, og hvis der lige er røget lidt plastik med, så ryger det af der. Så det kan man godt. Det, der er vigtigt med pap og papir, det er, at det er rent og tørt. Det er derfor, pizzabakken ikke må komme i pap og papir, fordi den er sådan sølet til med olie.
Men køber man en frostpizza, og har det her plastik indeni, så må man gerne putte det pap i, og så kommer plastet selvfølgelig alt til plast. Men ellers så... Er det ikke utroligt, hvad man skal vide som medarbejder ansyd? Men ellers rent og tørt, så går det fint i pap og papir. Så er der et spørgsmål hernede. Mælkekarton med skruelåg. Ja. Men Jeg har altid taget skruelåget af og kommet i hårdt plast og resten i restaffald. Men det burde jo være et drikkekarton. Ja, og det er det også. Altså kartongen er nu det, vi kommer ned. Ja, og låget, det piller du af, som du kan pille det af og kommer i. Ja, og det må du gerne lade sidde. Altså, men det kan. Der er faktisk nogen, hvor du godt kan tage det af. Ja, der er nogen, hvor man lige kan brække det af, men når man ikke kan, så kommer det stadig. Så lader du det sidde på, og så kommer det ned til beholderne. Sammen. Ja. Og det kunne jo være... Ja. Nej, og igen, så kunne man jo også sige lidt, det er i hvert fald noget af det, vi går og snakker om på gangene nogle gange. Hvorfor behøver vi overhovedet at have de plastiklåg? Og især når man ikke kan skille det med igen. Måske var det okay dengang, at de ikke var der. Men det... Nej, og nogen elsker dem måske. Der er også nogle ældre, som har svært ved at åbne. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Der er mange hensyn at tage. Men i hvert fald så tag toplåget af, der er løs, hvis man kan. Og hvis ikke, så må det ryge ned sammen med kartonerne. Ja. Og når vi nu er i gang med det med mælkeprodukter, så har jeg lige lyst til at sige omkring smørbakken, fordi det er en af dem, der også altid bliver spurgt ind til, og også er på quizzen. Og smørbakkerne, de findes jo i forskellige udgaver. Der er den der, hvor det hele det sidder lidt fast i hinanden. Der er noget plast indvendigt, og så er der faktisk sat noget pap udenpå. Jamen, den går i restaffald. Men der er også nogen, hvor man faktisk kan tage pappen af, altså hvor emballagen er lavet, beregnet til at skille ad, og så skiller man bare ad, og man skal bare spise smør, til man ikke kan få mere op af bøtten. Man skal ikke begynde at vaske af eller noget. Til plast med den, og så til pap med den anden. Så der er sådan lidt afhængig af, hvad det er for nogle emballagetyper. Vi bliver også hjulpet lidt på vej efterhånden. For første gang forleden dag, så jeg faktisk sådan en pakke med toastbrød, fordi det er en af dem, man også altid spørger om. Den der lille klips, hvor der er sådan en metaldims og noget papir imellem. Hvad er den? Og omme bagpå, det er også plastik, og omme bagpå, der var der faktisk, at den der lille dims, den skulle i restaffald, og selve posen, når man har spist det der toastbrød, den skulle i plastik. Så prøv at holde øje med, hvad der står bagpå, fordi prøver. Chipsposerne kan også drille lidt, fordi det er jo sådan noget metal, plast, et eller andet. Men nogle af producenterne er faktisk begyndt at have en emballage, der kan sorteres som plast, og er så søde og rare, og det kommer de til på et tidspunkt alle sammen, og have ikonet bagpå, så man kan se, at det skal til plastaffald. Så hvis det ligesom fremgår af emballagen, at man tipper, den skal et bestemt sted hen, så gå efter det, så kan det ikke gå helt galt. Ja. Og så hørte jeg lige en lille kommentar her i forhold til pap og papir, det der med, at det ikke må blive vådt. Og det er også hovedreglen, det må det helst ikke, og det må i hvert fald helst ikke være mad i. Men der sker altså ikke noget ved, når man åbner låget, der kommer en lille bitte smule vand i. Det må bare ikke være sjaskvådt. Altså man kan ikke undgå, at der lige kommer lidt kondens eller en lille smule regn, men det er okay. Yes, jeg tænker, vi skal til at lukke ned for spørgsmålsrunden nu. Vi kommer til at stå her bagefter os, så I kan komme hen til os og snakke med os og få svar på de spørgsmål, I ikke måtte have fået svar på. Men ellers synes jeg, vi har været godt omkring. Og så er det faktisk nu, at vi siger tak for i aften til dem, der kigger med hjemmefra. Så derfor står jeg og vinker op til kameraet der. Tak fordi I var med. Jeg håber, at I også har fået noget ud af det. Og så fortsætter vi lidt endnu her, men I går ikke glip af noget helt vildt, så det er okay. Men tak for i aften til jer derhjemme, og I kan blive hængende lidt og skrive spørgsmål ind i chatten. Hvis I sidder derhjemme med noget, I ikke har fået svar på, så skriv ind i chatten, så svarer vores kollegaer her på det lidt endnu. Så tak for nu til jer. Og så